Hej. Hej. Ellie. Hej, Rasmus. Hej. Hej, Rasmus. Du ser meget smuk ud. Hmm. Det jeg er lige ked af, at du ikke kunne sige lige måde, men jeg tror, at MDMA er formentlig my drug of choice, hvis det skulle være. Ja. Fordi det er jo sådan noget med at være kærlig over for hinanden og sådan noget. Ja. Det, så det kunne du godt give med en muslimsk kvinde? Det tror jeg ikke, for det vil ikke være nogen muslimsk kvinde. Meget op i frihed. Ja, det gør jeg. Man kan næsten sige, at frihedsgudinden er min eneste gud formentlig. Har du set den? Nøgen? Frihedsgudinden? Ja, i New York. Ja, har du været op i den? Ja, jeg har ikke været op. For. Du kan jo komme op i en. Så har du lige været præcis, op i en. Lige præcis, den kvinde har jeg ikke været op i, men så er der så mange andre. Ja. Men i hvert fald, nej, det tror jeg ikke. Prøv lige at gøre det. Nej, det... Hvad tror lige at gøre det. Hvad tror du selv? Gør det lige. Nej, det har jeg ikke tænkt mig. Hvorfor? Fordi du bestemmer ikke over mig, og du skal underordne dig manden, det siger islam. Ah, ikke i den verden, jeg lever nej, okay, i. Der er det kvinderne, der lever, har bukser du lever så i den ikke-muslimske verden. Men jeg lever i den muslimske verden, og i den muslimske verden, så er det kvinden, der har bukserne på.